Formålet med vores forsøg det er at undersøge, hvordan arternes overlevelse har udviklet sig igennem generationerne. Og derfor så har vi valgt at lave et stamtræ, som senere hen bliver uddybet, sådan at det bliver lidt mere overskueligt at følge med. Og så har vi lavet en hypotese, og vores hypotese er ligesom, at jo længere ned i generationerne man kommer, jo mere udviklet bliver arten, og derved får lettere ved at tilpasse sig miljøet. Og så vores fremgangsmåde, det er, at først så har vi en farfugl, som starter med at få 3 afkom. Og ud af de 3 afkom, så er der så en, der vinder flyvekonkurrencen. Og det er så den, som går videre, som bliver første generation. Og den får så 3 afkom. Og vinderen af de 3 afkom går så igen, og sådan fortsætter det egentlig hele vejen ned, indtil vi kommer til 6. generation, hvor der så kommer en vinder af forsøget. Den første generation, vi har, det er generation 0, hvor at vi startede med en farfugl. Han fik 3 afkom, og den første, den har vi så kaldt 0,1, 0,2 og 0,3, fordi de tilhører generation 0. Og den første her, den har ikke fået nogen mutation, altså den er præcis den samme som dens far. Det vil sige, at den har 3 cm til hovedet og 3 cm til halen, og så har den de 2x20 vinger ved hovedet og 2x20 vinger halen. Og så den 0,2, den har så en mutation, og den har vi fundet ved at først slå plat eller krone. Og der slog vi plat, og det betyder, at det er haleenden, der skal ske noget med, der er muteret. Og så slog vi en 2'er med terningen, som så viste i et skema, at halen den skulle flyttes 1 cm tættere på midten fra sugerørs enden. Og det vil så sige, at den endte med at have 3 cm til hovedet og 4 cm til halen, og så havde den stadigvæk 2x20 vinger, både ved hoved og hale. Og så den 0,3, vi har herovre, den har også en mutation, og den har vi fundet på samme måde ved at både slå plat eller krone og slå med en terning. Og der slog vi plat, og det vil sige, at det er også haleenden, vi skal fokusere på. Og der slog vi 1, og det vil sige, at haleenden den skal flyttes 1 cm længere ud mod sugerørsenden. Så den ender med at have 3 cm til hoved, 2 cm til hale og stadigvæk 2x20 både vinger ved hoved og hale. Over i generation 0 har vi så fløjet med vores 3 fugle, og der har vi så fundet ud af, at fugl nummer 0,2, det var den, som fløj længst. Og derfor har vi så fået en ny generation, der hedder generation 1. Og 1,1, fugl 1,1, den har ingen mutation, og den ligner vores nye stamfugl. Så den vil vi ikke gennemgå. Og så fugl 1,2, den har en mutation, og den har vi igen fundet ved plat eller krone, hvor vi ved plat har slået plat, og så skal vi fokusere på haleenden, og vi har slået 1, og så bliver halen flyttet 1 cm længere ud mod sugerørsenden. Den ender så med at have 3 cm til hovedet og 3 cm til halen, og stadigvæk de 2x20 vinger ved hoved og hale. Og den ligner faktisk den farfuglen i generation 0. Fugl 1,3, den har også en mutation. Der har vi slået krone, så det vil sige, at nu skal vi fokusere på hovedenden, og så har vi slået en 5'er. Og det betyder, at vingebredden den forøges med 1 cm. Selvfølgelig ved hovedenden. Og den ender så med at hedde 3 cm til hovedet og 4 cm til halen. Og så har den stadigvæk 3,20 cm ved vingehovedet og 2x20 ved vingehalen. Så fløj vi så med fuglene over fra den anden generation 1, og fandt ud af, at det var så 1,1 fugl, der vandt, og det er så den samme fugl, som også var før, altså den samme fugl, 0,2 fuglen. Og derfor så vores 2,1, det vil bare være det samme, da der ikke er nogen mutation i. Og så vores 2,2 fugl, der fik vi så en krone. Det vil sige, at vi ender op i hovedet, at der skal forandringer. Og vi slår en 6'er. Det vil sige, at vingebredden den formindskes med den her 1 cm. Så vi har ligesom stadig vores 3 cm ved hovedet og vores 4 cm ved hale. Og så har vi så kun bredden her på
1 og længden på 20 i vingerne ved hovedet, mens at vores hale stadig hedder 2 i bredden og 20 i længden. Og så var det vores fugl 2,3. Der har vi mutationen, at vingen i haleenden er blevet 1 cm længere hen mod enden. Det vil sige, at vi har de her 3 cm til hovedet, og så 3 cm til hale, fordi vi normalt har 4 cm til hale, men er nu kommet tættere på enden. Og så har vi stadig de her 2,20 til vinger og hale. Og det har vi så, fordi vi slog plat. Det vil sige i haleenden, at der sker forandringer. Og så slog vi 1, hvor det så flyttes den her 1 cm mod sugerørenden. Og det vil så sige, at den her igen kommer til at ligne vores farfugl, den vi startede ud med, at have i starten. Så er vi så over i generation 3, hvor vi ligesom havde de her fugle, hvor det var 2,1 fugle, der vandt. Og så har vi her 3,1 fuglen, som så ligner fugl 2,1. Men den ligner så også den fugl, vi havde, der hed 1,1, og fuglen, vi havde, der hed 0,2, da det er den samme slags, den samme race. Men så vores 3,2, der har vi så mutationen her, hvor at den er 1 cm tættere på midten fra hovedenden. Og det er fordi vi har slået krone, som er hovedet, og vi slog 2, som vil sige 1 cm tættere på midten. Og så i hovedenden. Det vil sige, at den kommer til at have 4 cm til hovedet, 4 cm til hale, og så stadig de her 2 gange 20 til hoved og hale. Og så vores 3,3, der har vi ligesom den her 1 cm mod enden i haleenden. Vi slog plat, hvilket vil sige, at det var i haleenden, og vi slog 1, hvilket betyder, at det er 1 cm mod sugerørenden ned i halen. Det vil sige, at den hedder 3 cm til hovedet, da den hedder det normalt, og 3 cm til hale, da den har rykket 1 cm tættere på halen, og stadig de her 2 gange 20 til hoved og hale. Og ligner nu endnu en gang farfuglen, som vi startede ud med at have. Så har vi generation 4, hvor at i generation 3, der var det 3,1 fuglen, der vandt. Og det vil så sige, at ved den her, som ikke har nogen mutation, den ligner så igen fugl 0,2 og 1,1 og 2,1, som vi kender fra før, hvor den har den her 3 cm til hovedet, 4 cm til halen og 2,20 til hoved og hale. Men så vores 4,2, den har mutationen af vingerne, eller vingen i haleenden, den er 1 cm mindre. Og det er fordi vi har slået plat, som er i haleenden, og vi slår 6, hvilket vil sige, at vingen formindskes med 1 cm. Det vil sige, at vi har vores hoved, der er, eller vingen ved hovedet, der er 3 cm fra hovedet, og så 4 cm af vingen fra halen. Og så har vi oppe ved hovedet, der er vingen 2 gange 20, mens at ved halen er den kun 1 gange 20. Og så har vi vores 4,3, hvor mutationen er, at, 1 cm, at den er 1 cm længere mod midten fra haleenden. Vi har altså slået plat haleenden, og 2 vil sige 1 cm tættere på midten. Og det vil så sige, at nu har vi så fået vores hoved er 3 cm, altså vingen er 3 cm fra hovedet, og nu er halen så 5 cm længere, eller indenfra. Og det vil så sige, at vi stadig har de her 2 gange 20 ved hoved og hale. Så har vi generation 5, hvor at vi så har fugl 4,3, der vandt. Og det er jo så den nye fugl her, hvor den
5,1 vil så ikke have nogen mutation, hvilket vil sige, at den ligner den her 4,3. Så den har 3 cm ligger vingen fra hovedet, og 5 cm fra hale, og så 2 gange 20 ved hoved og hale er bredt anlæggende. Mens at vores 5,2, der er ligesom 1 cm mod enden i hovedet. Det vil sige, at vi har slået krogen i hovedenden, og så 1 cm tættere på enden. Så vi har kun 2 cm til hovedet, og 5 cm til hale, og så er de her 2 gange 20 stadig ved hoved og hale. Og så har vi vores 5,3, hvor vingen ved hovedet er blevet 2 cm bredere. Og så har vi slået krogen, altså i hovedenden, og 3, der forøst ligesom de her 2 cm i vingen. Så vi har de her 3 cm til hovedet og 5 cm til hale. Og så har vi nu ved hovedet, vingen er nu 4 gange 20, da bredden er blevet til 4, mens halen stadig hedder 2 gange 20. Så har vi generation 6, som er vores sidste generation i det her forsøg, hvor at førhen i generation 5, der var det fugl 5,1, der vandt, og derfor vil vores 6,1 så ikke have nogen mutation, som hedder 3 cm ved hovedet, 3 cm fra hale og 2 gange 20 ved hoved og hale. Og så har vi så her ved 6,2, hvor mutationen er, at den mister 1 cm i vingen i haleenden, og det er fordi vi er slået plat, hvilket vil sige haleenden, og vi slår 6, hvilket vil sige, at det formindskes 1 cm, og så i haleenden. Det vil sige, at det hedder 2 gange 20 ved hovedet, og så bredden kun 1 gange 20 ved hale, og stadig de her 3 cm ved hovedet, 3 cm fra hale. Og vores 6,3 har mutationen af plus 1 ved vinge og i hovedet enden. Så det er så fordi vi har slået krone, som er hovedenden, og vi slår 5, hvilket vil sige, at der forøges med 1 cm i bredde ved hovedet. Altså vi har stadig de her 3 cm og 5 cm ved halen, og så har vi så for de her 3 cm i bredden, og så 20 i længden ved hovedet, og så kun 2 i bredden og 20 i længden ved halen. Og vinderen er Fugl nummer 6,1! Woo! Altså den, som har 3 cm til hovedet, 5 til hale og 2 gange 20 til hoved og hale. Og vi siger tillykke til fugl nummer 6,1! Begynder bare, når du er klar. Ja, jamen først vil jeg egentlig gerne svare på et spørgsmål omkring, hvad det egentlig er, vi sådan har fundet ud af om fuglens flyveegenskab. Ja. Ud fra vores forsøg med fuglene. Og vi fandt ligesom ud af, at forsøget det førte til, at fuglene de fik bedre flyveegenskaber, jo længere ned i generationerne man kom. Og så fandt vi ud af, at jo længere inde på midten, at halen sidder, jo bedre flyver fuglene. Ja. Og det kan vi også se på vores resultater ud fra vores stamtræ. Ja, det så rigtig fint ud. Ja, super. Og så vil jeg gerne svare på et spørgsmål, som lyder, hvordan frembragte du variation inden for arten avispapyrus i dit eksperiment, og hvordan udvalgte du den fugl, der skulle få afkom i næste generation? Og vi kunne se, at når der skete en variation i vingerne på fuglen, så kom der varierede resultater af vores flyveeksperiment, ja. Og at den bedste fugl vinder og kan føre arten videre. Og det er så egentlig svaret på næste spørgsmål, at det var den måde, vi ligesom udvalgte vores næste generations fugle på. Ja, super. Jeg tror, det er nok med de her spørgsmål. Nu tror jeg, vi skal til samtaledelen, hvor at... Jamen, du kan jo lige kigge med her. Ja, det er super. Så, altså, hvad fandt du ligesom ud af ved, at fuglen... Altså, du siger, at halen kom længere ind mod midten, og derfor var fuglen så bedre. Ja. Er det generelt hele tiden, altså, hvis halen bare kommer
helt, så langt ind den kan, vil den så være helt vildt god til at flyve, eller? Altså, vi har jo lavet vores eksperiment ud fra, at vi ikke... Altså, det var lidt tilfældigt, hvordan at 2 af fuglene kom til at se ud. Ja. Så vi har ikke undersøgt, hvordan det er, hvis halen den sidder helt inde ved midten. Nej. Så du mener, hvis halen den kommer helt ind og sidder op ved hovedhalen, eller op ved hovedvingen, så vil det gå galt? Altså ja, det vil jeg gå ud fra. Det er ligesom det er bare en hypotese. Ja, lige præcis. Men vi har undersøgt, hvor halen den kom 5 cm ind, og det var i hvert fald noget af det, der fungerede bedst. Ja, jeg kan se på resultatet, at det var den fugl, som vandt i 6. generation, ja. Hvor at halen sad 5 cm længere ind. Ja. Ja, det er super. Ja. Julia, kan du så fortælle lidt om de her selektionsbetingelser, der er? Ja, altså det kan jeg godt. Altså selektion, det betyder jo, eller det er jo Darwins teori om survival of the fittest, at den bedst tilpassede overlever. Og det er jo sådan noget med, at dyr igennem løbet af flere generationer udvikler sig til at være bedre tilpasset miljøet. Og hvis man på et tidspunkt oplever, at de ikke længere kan tilpasse sig miljøet, så har det store konsekvenser for dem, og de vil have enormt svært ved at overleve i det miljø, de nu er i. Ja. Det kan eksempelvis være de her fugle, at de ikke kan flyve særlig langt, eller det kan være, at de ikke har fået tilpasset det rigtige næb, så de ikke længere kan finde føde, og derved ikke kan overleve. Ja. Ja, du nævnte selv Darwin. Kan du ikke komme noget mere ind på Darwin og hans teser? Det har jeg ikke fokuseret så meget på. Nej. Okay, altså du nævner den naturlige selektion, hvor de tilpasser sig og ligesom forandrer sig med miljøet, hvor fuglene ligesom får nye næb eller udvikler sig, hvordan de bedst kan overleve på en ø eller for eksempel sådan noget. Og kan du huske, der var det her med fingrene? Ja. Ja, kan du huske, hvad der var specielt ved fingrene? Nej. Det var jo, at de levede på den her ø. Og på øen, der blev de ligesom nødt til at udvikle deres næb, fordi de skulle spise på en bestemt måde, og spise bestemte ting for at kunne overleve. Og derfor så ændrede fingrenes næb sig, ligesom i løbet af de mange årtier, de var på den her ø, så de kunne overleve længst muligt. Og det er jo fuldstændig det samme, som vi ser i det forsøg, som der er blevet lavet med, at fuglene, de ligesom udvikler sig til, hvem der kan flyve længst, hvis at de skal kunne flyve fra forskellige oceaner og sådan noget. Nå Julie, har du mere at sige, eller er det det? Jeg tror, det er det. Ja, super. Så stopper vi bare her. Altså. Ja, så Cecilie, så er vi så kommet til dine fejlkilder. Vil du fortælle lidt om dem? Ja, det vil jeg rigtig gerne, fordi altså, ved det her forsøg, der er der totalt mange fejlkilder, føler jeg. Fordi det her med, når man skal jo selv kaste fuglen, ja. Og det kan afhænge meget af, hvad for en kraft, der bliver lagt i, og om fuglen rammer noget, eller om hvordan fuglen lige flyver lige der, for den kan jo godt flyve på forskellige måder, men vi har jo selvfølgelig også valgt at lade fuglene flyve 2 gange, sådan at vi ligesom har fundet ud af, om der er noget specielt, der spiller inden for den her måde, fuglene flyver på. Men så har vi så sagt, at den måde, man har klippet de her strimler på, så det skulle blive vinger, og tapen, der sidder på, om der er for meget tape, for lidt tape, om det gør vingen skæv, eller om vingen sidder normalt. Men så også bare sugerøret, når den er knækket, eller om den er strukket langt ud, eller hvordan sugerøret det er, om der kan komme meget luft igennem, eller ikke så meget luft igennem. Ja. Så der er mange fejlkilder til det her forsøg, at der er rigtig mange af tingene, som ligesom er blevet lavet i hånden, som kan variere rigtig meget fra sugerør til sugerør. Ja. Kan jeg få dig til at lave en konklusion på både dit forsøg og så dine spørgsmål, som du har gennemgået? Ja, selvfølgelig. Altså man kan jo konkludere med det her forsøg, ligesom at man finder hele tiden en fugl, som flyver bedst og længst, og derfor kan overleve ude i naturen, hvis det står sådan til. Og man kan ligesom se det her med, at det hele tiden er den fugl, hvor halen sidder sådan længere inde, eller vingen sidder længere inde, så fugl får en længere hale, kan man så sige. Og nok derfor er bedre til at styre sådan noget. Så man kan jo ligesom se, at fuglen hele tiden udvikler sig til at kunne flyve længere, ja. Igennem alle de her forsøg.
lige præcis også det der med, at man hele tiden har taget vinderen af den, der flyver længst, og arbejdet videre på det. Ja. Hvad kalder man det? Naturlig selektion, Ja. kan man kalde det. Super. Jamen, tak for i dag. Selv tak.